Can look at them. Not a bit. Ah! Don't you know Emma? What? Don't you know? It's like, yeah. Okay, that's there. Oh, they go. They go. It's good for my. Hey! Du lehnt anders. Big show. Jeg kender ikke andre end ham der Dead Rap Moves. Big show. Big show. Ja, okay. Hvad? Big show. Undertaker. Der var Undertaker. Undertaker? Ja. Ikke det. Jeg ved det ikke. Så kører vi bare John Cena-style, selvom jeg ikke kan løfte dig. Okay, prøv at se, vent. Du skal lige, prøv at se. Prøv lige. Ja. Så skal du lige hop, og så hop, bum! Og så er det bare. Bum! Au! Du. Hop. Hop? Du. Chuck Slam. Der er munde. Det går an! Det går an, Kai! Kai, det går an, jeg mener det. Au! Mit blod. Jeg kunne bare mærke, at min pind ikke kunne komme op. Jeg lå sådan helt bøjet. Det var sådan, hvordan lå jeg overhovedet? Jeg lå som om min ben, de bare lå i det her. Det er sådan. Broke this nut, boy. Rock, please, no. Pass me. Ow! I thought this was going to hit me right. Okay, you should just stay here. You should wait. Jeg skal også kunne lande trampolin. Okay, lidt derhen. Der. Jeg ved ikke, om jeg rammer dig nu. Godt. Nå, okay.
Pum, pum. Hvad var du? Jeg kan ikke gøre det. Jeg hopper. Jeg blev kvalt. Jeg skal se. Oh my god. F5. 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 Ej, jeg lyder som Star Wars.